Greenwashing, rustne søm, dårlig cement, boreprøver, flamingo i fundamentet. Mother Earth er en roman om et storstilet højhusbyggeri, som skal opføres i København på Nørrebro og skal rumme alle de her visioner for den fremtidige socialdemokratiske velfærdsstat. Og så følger man ligesom nogle embedsfolk, som skal virkeliggøre projektet og som skal prøve at realisere de politiske visioner. Og det viser sig så, at det er måske lidt sværere, end man lige skulle tro i første omgang. Jeg synes jo, det er tudegrimt. Altså, det skal jo fejle. I Mother Earth følger vi Andreas Hahnemann, som er en ung, naiv, fuldmægtig. Claus Carstensen, som er en nogen 60-årig ingeniør, der lige har fået nyt knæ. Og vi følger Liselotte Høgsberg, som er forvaltningsdirektør. Jeg trukker sindssygt meget på virkeligheden. De her forvaltningsskandaler, sådan noget som Elbit-sagen om det her våbenindkøb. Mink-sagen er også et godt eksempel. Mother Earth er en forvaltningsgyser, der handler om alle de problemer, der opstår, når politiske visioner skal realiseres i en virkelighed, der er lidt mere mudret, end man umiddelbart skulle tro.